Men det er umiddelbart svært at se, hvordan jeg skulle kunne komme vand ind igennem de fuger der nu, fordi det virker sådan umiddelbart rimelig tæt. Fokuserer helt tæt på. Altså der løber noget vand ned langs med her. Og om det støder på noget et eller andet sted, hvor det kan løbe ind, det skal jeg ikke kunne sige. Og så i den anden side. Altså faktisk ser det ud som om, at herover der er der ikke nogen steder, hvor der er der sådan en plade her. Når det er mellem to tagplader, det er der længere nede også. Der. Og igen meget tydeligt hernede. Overmod. At her der har vi en plade, hvor tagpladen bare går over i den næste tagplade, og der kunne man godt have mistænkt for, at der kunne løbe noget vand ind lige der. Og det samme gælder deroppe. Det vil sige, at de der hvad hedder sådan nogle metalnogen fra vinduet går ikke ud mellem tagpladerne.